Hej og velkommen til den lille præsentationsvideo, hvor jeg vil prøve at fortælle dig lidt om, hvad det er for nogle fag, du skal have her på din første skoleperiode, lager 1, ved transport og logistik. Du skal have 6 fag. De 6 fag, det er, at du skal have omkring intro på IT-lærerstyring, det vil sige det lærerstyringsprogram, som vi bruger, det får du kendskab til. Vi skal have et fag, der hedder praktisk lager. Du skal have et fag, der hedder enhedslaster, et fag i kundebetjening, noget ergonomi og samfundsfag. Hvis vi kigger nærmere på intro IT-lærerstyring, så skal du i dette fag lære det lærerstyringsprogram at kende, som vi bruger på skolen, og som mange mellemstore virksomheder bruger ude i den store verden. Du skal lære at kunne slå op og finde nogle oplysninger, således at du ved, hvor dine varer ligger henne, hvor mange varer du har på lager, hvad de koster, hvad du plejer at købe dem ind til. Du skal lære at lave nogle plukkesedler, således at du kan lave en rute ude på dit lager og finde de varer, som en eventuel kunde skal have. Du skal kunne oprette nye kunder, således at vi kan få dem ind i forretningen og tjene nogle penge. Og du skal lære at oprette nogle leverandører, således at vi har et sted, hvor vi kan købe varer. Al papirgangen, der er omkring det her med fakturer, altså så vi kan få nogle penge. En følgeseddel, der følger varen fra os af og ud til kunden, skal du også lære at lave. Hvis vi får varer retur, skal du også lære det på et tidspunkt. Kigger vi på det næste fag,